Hey YouTube, kom og se, hvad der sker herude bagved mig. Sådan cirka derom bagved et eller andet sted. Crazy mother. ISO 800, det fungerer ikke. Der er simpelthen ikke nok smæk på, så må vi se, om det kan gøre. Men nu skal jeg se her. Det, jeg gerne vil vise jer, det er faktisk det herude. Jeg synes, det er lidt flippet. Jeg sad og så film, og lige pludselig siger det bare skraldbang. For alvor skraldbang. Jeg har aldrig set så meget, eller hørt så meget effektivitet oppe i himlen før. Det er helt åndssvagt. Og det lyder som om, det faktisk er lige henover os. Fordi på et tidspunkt, så tager det bare... Altså virkelig som om, du kan høre lyn det slå ned, og også de der efterfølgende. Så der er bare gang i himlen herude, men det er ligesom om, det er stille en dag nu. Og det der med, hvis du går og tænker for meget over, hvad det er, du gerne vil filme, og hvordan skal jeg filme det osv., der er ikke andet for, end bare at komme i gang og afsted ud af, så få det optaget, det du gerne vil vise. Så gå op i, hvordan det bliver gjort, så tager det op bare for lang tid. Men jeg vil gerne være sikker på, at jeg har lyden, jeg vil gerne være sikker på, at jeg har kameraet kørende, jeg vil gerne være sikker på, at jeg har det rigtige ISO og fokus på osv. Og herom i baggrunden, jeg tror, det forsvinder den vej ud over, men hvor det er kommet fra, aner jeg ikke. Jeg sad bare og så film og lyset, så troede jeg bare, at det skulle bare naboen, der hørte noget, kadum, eller du, eller et eller andet. Hvad ved jeg, det virker bare ikke helt optimalt. Og lige pludselig bare for alvor, whoosh, så kommer der vand, og så siger det ud over det hele. Og den ved, den står op til herovre. Så jeg håber, den har fået noget ordentligt footage. Og desuden så har jeg glemt at stille skarp. Der er ikke noget skarphed på den herovre. Fjold og røv. Ja, det er jo typisk, og batteriet det flasher bare derud af. Jeg havde nemlig tænkt på et tidspunkt, at jeg skulle til at tage nogle billeder omkring netop det her. Der er en eller anden form for skarphed over det der jo. Men det er ikke sådan ud i dybden ting. Der skulle den have stået. Typisk på hende. Men der kom bare vand, og der kom mig på en gang. Og det var lidt interessant. Jeg kan se, der er stadig noget flashy-flashy ude på himlen ude. Men ikke så tæt på som før. Hold nu ned, mand. Man bliver sådan helt... Det bliver sådan helt opstemt af det, synes jeg personligt selv. Det har en eller anden mystisk effekt på nogen. Nogle de bliver bange for lyn og torden og skraldbange. Ikke så meget mig, jeg bliver sådan helt greven af det. Sådan, hvor er det fedt, mand! Jeg synes, det er imponerende, at moder natur har så mange kræfter. Og det vi ser her hjemme i Danmark er jo nærmest ingenting i forhold til det, de har i udlandet. Altså med tsunami og tornado og orkan og jordskæl og vulkanudbrud og alt det pjat der. Så derfor så, det er lidt mærkeligt at sige, at her sidder vi og oplever kraftige vindstød, og så er der lyn og torden og voldsom regn. Det er det Danmark. Og hurra for, at det er det Danmark, de kan få. Fordi det andet, det er jo ikke særlig fedt at få for meget af, vel? Så man kan godt forstå, at der er nogle lande, de ikke så begejstrede. Men igen, mod natur, hun spiller med mulleren. Og de små muller, det her i Danmark, det kører. Hurra for os. Det der autofokus, der, det flipper der fuldstændig ud over. Nej, den kører... ja, okay. Nedtur. Det har lige været helt dårligt, der. 25 frames, og den skal så hedde 50. Min er stå på 40. Så det vil sige, at det nok var sådan noget jittery noget. Det er spændende på at se, hvordan det egentlig ser ud i redigeringsprogrammet. Jeg tror, jeg vil holde det til et lille regnværsindslag. Boom! Jeg ville gerne have taget et billede af lyn, men jeg tror, det kræver opsæt og lidt mere studering på, hvordan dele man egentlig tager et billede af lyn, fordi der er nogen, de har sådan et apparat, der sidder ovenpå, som klikker et sekund før, eller sådan et eller andet, og så er det noget med, de kan aflæse, hvornår lynene de vil ramme. Du kan få en til dag og en til nat, og så videre, så videre. Men jeg synes, lyn ser mega flot ud. Hvis man skyder sådan en masse billeder, så bare håber på, at man rammer. Ja. Det kunne man jo gøre, men det er ikke så nemt. Det er ikke så nemt. Men det var lidt fed en oplevelse, med at sidde derinde og ser film og tænker, hvad så der skete der? Det der så skete, det var bare... Thunder! Så må vi se, hvad den her fangede lyn og torden ild. Jeg vil gøre den kort og simpel og enkel den her gang, så gå igen og smutte igen. Thunder has stroke. Strike. Der er jo et nummer der kommer til et yber etage, ja. Hvad det hedder? Blacksmith, Aerosmith, Black Sabbath, CC Top. He was a thunderstroke. Glem det. Klip det ud, du kan ikke huske det alligevel. Er det byry? Men det er faktisk lidt vildt. Og det var meget mørkere før. Lad os smutte igen. See ya. Take care. Cheers. Adios amigos. Bye bye.
meget bedre fornøjelse at køre her. Og lyser. Det skal lige være. Nej, det var lyd. Den skal jeg huske at slukke. Det var 8 minutter i 19. Det ved jeg ikke, om det er rigtigt. Der var lyser, og der var lige skal jeg skrælde bare med det der. Er du skraldebær? Den skal jeg huske at slukke. Det er 8 minutter igen.